Jo, guys. En, en helt oprigtig forspørgsel fra mig her hjemme i mandehulen, det er, vil det være underligt at lave reagere på Søndergaard spiser is part 2? For jeg synes, den video var og også video til guldtuben, og jeg synes godt, den kan bære det og få en reaktion nummer 2, for jeg har lyst til at se den igen, bare fordi den var, det var så banger en video. Uh, der var så meget content i den, at jeg overvejede at lave en part 2, så man lavede dobbelt op på reaktionsvideoer af netop den video, fordi den netop var så god. Øh, måske får den det ved jeg, sponsoreret af hjemmes eller et eller andet. Altså, hvis du spørger mig, så vil den kunne bære det. Jeg ved ikke, hvad I tænker. Jeg synes, at den fortjener det, øh, men I må lige lade mig vide det i kommentarerne, hvad I tænker. Jeg, jeg, jeg tror godt, den kan holde til det.